Hvad så? Sejr? Ja. Slaskede Peter, mand. Det er hårdt. Det er hårdt. Har du et problem, hva'? Ej, det tror jeg ikke. Nej. Nej. Ej, det tror jeg ikke. Hold da kravle. Lukker du op til her? Ja, det ved jeg. Hvordan får man så alt det der pis væk igen? Der, på den, prøv at se på den der med listen der. Ja, hvad? Den der, prøv at tage på den med listen. Kryds. Fuck. Yo, listen up, here's a story about a little girl that lives in the blue world. And all thing and I just